Jeg ville have været 18 år, du ville have været 15 år. Vi står på et eller andet diskotek. Ej, det lyder helt passende. Jeg er 18, du er 15, vi står på en diskotek. Hvordan kom jeg ind? Ja, præcis. Mit navn er Tommy Ahlers. Jeg er sat mig for at finde ud af, hvordan vi går Danmark til verdens bedste land for iværksættere. Derfor har jeg lukket en række dygtige mennesker til at møde mig hos frisøren, så vi kan få os en afslappet snak om de uperfekte sider af livet som iværksætter. I dag skal jeg tale med den tidligere DJ og radiovært, Lee Gammeltoft, der startede sit populære kultursite Heartbeats i 2014. Velkommen til Ingen Shortcuts med mig, Tommy Ahlers, og dagens gæst, Lee Gammeltoft. Lee Gammeltoft, velkommen til. Tak. Du er jo et navn, man sådan har lagt mærke til, fordi man har hørt radio. Hvad er det præcis, du laver nu? Jeg er direktør for Heartbeats. Jeg besluttede mig for at gå for en branche, musikbranchen, som var på vej ned, og så springe over til mediebranchen, som også var på vej ned. Så det er jo som iværksætter helt fantastisk valg. Det er et medie for og til det moderne menneske. Alle de store dagblade, det er jo graverjournalistik. Hvis man hører for eksempel 24/7 om morgenen, så er det stillet det samme spørgsmål 40 gange, til vi har fældet ham. Ikke? Ja, ja. Vi skal ikke være med til at pege på alt det håbløse. Vi vil hellere være med til at sige, her er rollemodellerne, og her er alt det nye, og her er det, som kommer til at gøre en forskel i vores hverdag. Hvem er din rollemodel? Hvem inspirerer dig? Jeg har en nær ven, som inspirerer mig rigtig meget. Og som tilfældigvis... Ja, tilfældigvis har jeg lige liggende her. Ja, Bo Bæk, kok på en Michelin-restaurant, har virkelig været i det helt høje, fine lag. Ja. Og nu ikke være bange for en kommercialisering, som Geist, hans restaurant. Det er jo lidt mere, alle kan bare gå ind på Geist. Ja. Nu har jeg fået stjerner af Michelin. Hvad forventer de nu af mig? Jamen, nu har han lavet en rigtig god forretning. Han er meget uselvisk, og så har han et drive, jeg synes er helt vildt fedt. Har han fået dig til at gøre nogle ting anderledes så? Jeg ved, han forventer noget af mig. Han har set, at jeg kan noget. Og jeg er sådan en hopper lidt over, hvor gæder laves typen. Og der sætter Bo også nogle andre krav til mig på en måde. Det er ret fedt. Var det en Irma, der havde den der med, det mindste du kan gøre er at gøre dig umage. Det er også lidt den der gamle evne forpligter, ikke? Jo. Så du må ikke bare sætte dig ned og synke ind i en eller anden tilværelse, hvor du ikke forsøger at skabe noget og ændre noget, hvis der er nok, der ved, at du godt kan det, ikke? Ja. Men livet består også af utrolig mange fejl, man laver, og uperfekthed og fuck-ups. Jeg kan nogle gange være usikker, altså i den situation, jeg sidder i nu, det er en masse ting, jeg ikke synes, jeg ved, og tænker altid, de andre er skarpere end mig. Det vil jeg tænker gerne du have. Det? Ja, det tænker jeg sgu. Er andre skarpere end dig? Ja, det tænker jeg. Det tænker jeg tit. Interessant. En anden dag var det en sådan retoriker, der sagde det til mig, han har set mig ud i en eller anden situation, hvor jeg sådan holdt fast i et eller andet dørhåndtag, ikke? Så sagde han, det er fordi, at der er et eller andet, jeg ikke helt føler mig tryg ved. Ikke? Ja. Og det gør bare, at man bliver mindre overbevist. Og hvis det er noget, man skal kunne, også som politiker, men også når man er iværksætter, det er at kunne overbevise andre om, at man har ret. Vi har en podcast inde på Heartbeats, som handler om diagnoser. Forleden var der inde på redaktionen, hvor der en spurgte, hvis nu du skulle have en diagnose, hvad skulle det så være? Det ved I jo godt. Hvis jeg havde gået i folkeskolen nu, så havde jeg helt klart også fået sådan et eller andet ADHD-diagnose. Ikke? Jeg er ekstremt utålmodigt menneske, og også tjusket. Alt det praktiske, det bliver jo lidt noget råd. Jeg vil aldrig nogensinde have været kommet til, hvor jeg er og lavet det, jeg laver nu, og været den, jeg er, hvis ikke jeg havde lavet alt det der skrald på vejen, ikke? Jo, jeg skulle måske ikke have været med i Vild Med Dans, men altså, det er en anden snak. Så jeg danser ikke særlig godt. Hvor mange runder var du med? En! Var du den første øje? Ja, ja. Hvis du kunne give dig selv et råd som 20-årig, 15-årig, var du allerede meget inde i musikken der? Ja, det har været tidligt, ja. Jeg kan godt tænke at spørge, hvad du ville give mig som råd. Jeg ville have været 18 år, du ville have været 15 år. Vi står på et eller andet diskotek. Ej, det lyder helt passende. Jeg er 18, du er 15, vi står på en diskotek. Hvordan kom jeg ind? Ja, præcis. Jeg er 21, du er 18. Det er bedre. Vi møder hinanden. Og så spørger jeg, hvilken musik kan du godt lide? Så siger jeg så Tracy Chapman, Elton John og Gnax. Hvad har du så tænkt? Holy crap. Du har været alt for kommercielt til, jeg synes, det var interessant. Enten så har jeg gjort grin med din musiksmag, eller så er jeg gået. Så rummelig er jeg. Du vil helt sikkert være gået. Spørgsmålet er, vil du først lave grin med min musiksmag? Ja, det tror jeg. Vil bare være gået? Spøjtigt, hvis du skulle sådan give et råd til dig selv som 18-årig, 20-årig eller noget, hvad ville det have været? Jeg tror faktisk, en af de ting, som har bremset mig helt vildt meget, da jeg var yngre, det var, at jeg hele tiden synes, jeg var så høj i rum. Ja. Min tilstedeværelse blev bemærket med det samme, når jeg trådte ind i et rum. Sådan en usikker, meget høj pige, som var lidt ranglet. Det brød jeg mig ikke om. Jeg ville have prøvet at få mig selv til at forstå, hvor stor en gevinst det har været for mig i mit virke som iværksætter. Når man skal sælge, og folk lægger mærke til en, det er okay, ikke altså. Jeg oplever det jo, når jeg kigger på
tal for vores uddannelsessystem. De unge, alt for mange af dem, de går rundt med en eller anden form for stress. Hvad er det, de stresser over? Deres tro på, hvad andre forventer af dem og sådan ting. Så er sådan, præstation kan jeg godt lide, at folk gerne vil gøre sig umage. Mm. Men det er jo ikke jordens undergang, hvis du får 10 i stedet for 12. Jeg gider nærmest ikke engang ansætte folk med 12-tal. Altså, fordi det er så pisse kedeligt. Jeg kigger efter personlighed, om de har lavet noget ved siden af deres studie. Jeg ansatte en efter 10 minutter i mandag. Han vidste ikke engang, han kom for hans samtale. Altså, han var gået forkert. Må jeg låne jeres toilet? Jeg havde spurgt, om han ville drikke en kop kaffe. Han var sådan helt sikkert. Jeg tror lige, han havde fået en tår af sin kaffe, så havde jeg spurgt, om han ville have et job. Ikke? Ja! Genialt. Det er potentielt et spørgsmål, du synes er røvirriterende. Men jeg prøver alligevel. Ja. Hvordan er det at være kvindelig iværksætter? Jeg går ikke så meget op i det. Jeg har haft det sindssygt meget som DJ i gamle dage. Jeg står ikke op om morgenen og tænker, jeg er kvinde, eller jeg er kvindelig iværksætter. Føler du, at der skal gøres noget specielt for at få flere kvinder til at være iværksætter? Ja. Noget af det, jeg selv har kunne se, har været svært, det var, da jeg var ude og lede en efterinvestering. Alle de investorer, jeg snakkede med på det tidspunkt, de var, ja, men vi har fokus på tech. Oh. Der er ikke nogen, der siger, vi har fokus på mediebranchen. Der er ikke så mange, der siger. Kvindelige iværksættere er dårligere til at få funding, og de får heller ikke nær så meget funding, som mændene gør. Vi ved også, at kvinder i Danmark er dårligere til at holde styr på deres økonomi i forhold til, at det er mændene, der betaler for huset, og kvinderne betaler for mælken. Og når de går fra hinanden, så har manden huset, og kvinden har drukket mælken. Og selvom det er for mig at se det kedeligste, der findes, så tror jeg, at en eller anden form for økonomiundervisning. Altså, det er faktisk sjovt, Martin Thorborg nævnte præcis det samme. Det var i forhold til, fordi han tænkte, købmandskabet også inspirerer folk til at blive iværksætter. Ja. Men du snakkede nærmest også sådan ligestillingsmæssigt. Vil det også være godt, at vi havde noget nærmest i folkeskolen? Der er kommet sådan nogle idiotiske... Der kommer sådan nogle bøger, kvindekendt i økonomi og sådan noget. Jeg bliver virkelig træt. Ja. Men der er desværre bare noget om, at kvinder er ikke så gode til at holde på deres ret. Jamen, så køber jeg flyverdragten. Jamen, det er skide godt, men den er bare slidt op om 2 år. Ja. Så jeg tror, en ligestillingsøkonomisnak er ikke så dum. Jeg har en chef nu. Lars Løkke Rasmussen. Hvordan er det at have en chef? Det er fantastisk. Ja. Han er jo meget dygtig og visionær. Og næste gang, jeg skal have en samtale med ham, og vi skal snakke iværksætteri. Hvad skulle være anderledes? Hvad skal vi gøre? Jeg tror, vi er for firkantet eller for sort-hvid i vores barselstankegang. Når man er iværksætter, og man har et barn på en måned, hvad gør man så? Hvis ikke man bare kan slave baby med på kontoret. Hvad er det så, jeg skal gøre, hvis jeg har lavet en frisørsalon? Hvor skal mit barn ligge hen i de der 2 timer, hvor jeg bliver nødt til at have mine kunder? Så du siger, den fleksibilitet, vi nu har fået bygget ind dog, den hjælper ikke iværksætter, for det er nogle andre problemer? Ja, problemet er hænder, men der er masser af ældre pædagoger, som ikke kan klare en fuldtidsstilling i en vuggestue eller en børnehave, som vil elske at have 2 timer dagligt, hvor de havde med en baby at gøre. At jeg kunne sætte mig på mit kontor og tage et vigtigt møde, hvor jeg ved, at i de 2 timer skal jeg ikke lytte efter en babyalarm, der er ikke nogen, der gylper på mig, jeg skal ikke amme, og jeg kan få ro til lige at fokusere, og der er et menneske, jeg ved har arbejdet med børn, der kan passe mit barn. Det vil give en anden mulighed for at holde business open. Men den er fin, det synes jeg, altså det kan jeg godt. Nu forstår jeg spørgsmålet. Undskyld, men det var et godt spørgsmål. Ja, også din. Men den måde, du stillede på. Det var rigtig fint. Ej, vi har skabt den hele kultur. Ja, jeg vil gå hjem og sige til min 6-årige, du er ustyrligt dygtig til at stjæle slik op fra slikhylden. Ja. Og du troede, du kunne til at rejse dig på bordet, før vi er færdige med at spise.